Hej, jeg vil bare lige vise, at her i vores tilbygning, der har vi valgt at lave et walk-in closet. Så se hvad her. Jeg må lige undskylde rådet, men her for enden af vores tilbygning, der har vi sat nogle skydelåg op ind til walk-in closet. Den ligger skyde til siden af. Så kan man gå ind her. Og så har vi valgt at købe hyldesystem fra IKEA. Faktisk ret smart. Man sætter bare sådan nogle skinner her fast på væggen. Så er det bare at vælge den hyldeknægt, eller hylde man vil have, om den skal være bred eller smal. Så kan man se, der er masser af forskellige steder, den kan sidde. Hvor høj den skal være i, og så vil vi sidde samme højde som den derovre. Og så er det bare lige klikke ind, trykke ned. Sådan der. Så tager man sin hylde, som passer til. Der er lige sådan nogle små, se dem der. De skal ned i de huller, der er herfra. Bum. Der har man en hylde. Og hvis man så på et andet tidspunkt ikke skal bruge den hylde der, så tager man bare hyldeknækken af og flytter den anden sted ind. Smart. Og så kan man ellers lave hylder, som man har lyst til. Brede og smalle og lange, og vi vælger også, at det derovre, undskyld rodet der, men det derovre, det bliver sådan et kontor, et skrivebord. Og så får vi ellers hylder til alt tøj og pynt og ting og alt muligt. Og man kan sætte bøjlestanger op også. Så der er plads til hængetøj. Og under bordet, der er også lige plads til skuffer. Så man kan komme væk med alt sit rod. Jeg håber, I kan se forbi det. Men så har vi simpelthen valgt, at vi har en side hver. Mig og lillemor. Det er så min side over. Jeg er næsten færdig med at lave lillemors. Hun har hjulpet lidt med. Tak for det, skat. Men fint bliver det. Så IKEA er det bedste. Det giver i hvert fald en masse muligheder, hvor man kan selv flytte rundt på det, som man har brug for. Så det er bare ud i IKEA, og så sæt i gang.